Okay, velkommen til den her video. I dag vil jeg lave min morgenrutine 2016. Det starter altid med, at jeg bliver vækket af min mor om morgenen. Stå så op, Magnus, du skal i skole! Jeg vil hellere sove. Ja, det må du så bare ikke. Kom, vi skal op og tage tøj på. Og det allerførste jeg gør, det er at tage tøj på. Nu. Og bagefter der spiser jeg morgenmad. Og så laver jeg min mad. Allerførst der putter jeg rigtig meget af det her cornflakes her. Det er bare noget at æde. Skal vi se noget med. Og så tager jeg noget mælk. Og så opdager jeg, at vi ikke har noget. Jo, vi har sgu. Jo, det har vi der. Det er bare mig, der er blind. Okay. Noget med mælk. Så skal jeg bare, så mangler jeg sukker. Og det er det vigtigste. Nej, Magnus, så skal sgu da ikke sukker på cornflakes. Jo, der skal. Nej, der er allerede sukker på cornflakes. Nå, skal vi ud med mig spise? Så spis. Og så æder jeg bare. Så, nu er jeg færdig med at æde. Mit hår er så godt, mand. Har du noget? Nej. Mathilde. Nej.